Når jeg har fri hver dag, så tager jeg hjem, og så sniffer jeg lightergas og ryger has. Jeg skal jo have med det et stykke tid lige. Gennem et år har vi fulgt Mikkel, Simon og Tim i deres kamp mod stofferne. Hold kæft, hvor jeg er bange for, hvad der kommer til at ske. Kan de holde sig stoffri, når deres behandling slutter? Jeg bare gerne. Ikke mærke noget. Og få et normalt liv. Jeg vil bare gerne have det godt. Simpelthen, kort sagt. Jeg vil bare have det godt. Nu sidder jeg i fucking Esbjerg. Jeg er lykkelig. Klar til at starte op igen. Og så bare have det godt og give den gas. Opgøret med stofferne. Det er fucking rart. Torsdag kl. 20 på TV2.